programmet præsenteres af Odset. Den viljestærke islænding, Hallgrímur Jónasson, er ny spiller i Lyngby, men han er ikke ny i den danske Superliga. Han har kvaliteter og erfaringer fra Superligaen, som trænerstaben mener kan gavne truppen. Vi får en færdig spiller, som selvfølgelig skal vende sig til, hvordan vi gerne vil gøre tingene, men som har spillet rigtig, rigtig mange kampe på niveauet. Når man har mulighed for at hente OB's anfører, og man lige er nyoprykket Superliga-hold, så behøver man lige i forhold til det ikke tænke sig så forfærdelig meget om, så det var et naturligt valg for os at hente Hardy. En erfaringsspiller, en spiller som en holdspiller, en spiller som gør alt for at vinde. Jeg vil meget gerne vinde på OB-kampen. Og jeg synes, at jeg er taktisk god. Og han har for sig også, både med bolden og også i modstandernes felt. Han skal spille midterforsvar, han skal kæmpe med både Nordarm og med Tesi, når han er klar, og selvfølgelig Thomas og Tauber, som der har spillet i de første par runder. Jónasson har tidligere spillet for weekendens modstanderhold, Sønderjyske. Men hvordan er det egentlig at møde sine tidligere holdkammerater? Ja, det har jeg prøvet før. Det er altid lidt specielt. Specielt sådan inden kampen, så tænker man lidt på det. Man kan jo alle spillerne og folk omkring og fansene og sådan noget, så det er lidt specielt, men når kampen så starter, så er ikke noget forskel. Det er mere sådan inden kampen og måske efter kampen, så kender man alle folk omkring. Altså jeg har meget gerne vist respekt for de folk, som jeg har arbejdet med lang tid, så første kampen, jeg mødte dem, efter jeg er væk fra klubben, det viser jeg respekt og fejre, ikke? Men efter det, altså nu er jeg Lyngby-spiller, så kommer jeg til at fejre, og mod Sønderjyske, det er jo når sådan to år siden jeg spillede for klubben, så det er ikke noget at tænke på. Islændingen kan se mange ligheder imellem de to klubber, men han mener dog, at der rent spillemæssigt er væsentlige forskelle. Ja, jeg synes faktisk, at klubberne minder lidt om hinanden. Altså den måde, folk arbejder på til træning og ude for træning, og det sammenhold, altså det, som jeg har set her, det er rigtig godt. Spillestilen er jo anderledes. Det har jeg set Lyngby altså tidligere også nu her, hvor vi træner. Det er meget, altså Lyngby er et hold, som vi spiller en rigtig flot omgang fodbold. Spiller langs jorden og spiller en fin fodbold. Men Sønderjyske, de spiller lidt mere direkt fodbold. Og det kommer også af nu her på søndag. Det er to forskellige spillestiller. Nu må jeg sige, jeg synes, det fungerer rigtig godt for Lyngby nu her med OB. Med deres spilstil, med at spille langs jorden og være god på bolden. Og det håber jeg på, at vi kan gøre mod Sønderjyske nu her. Vi så på sko med bolden, så de kan ikke straffe os med sin fysik. Programmet blev præsenteret af Odset.